Foreningen for fremme af forundring med Jesper Petersen og Irene Lorentzen i spidsen har i festugen lavet en undersøgelse af, hvor godt man egentlig lægger mærke til kulturen i Aarhus. Langs den røde rute havde foreningen pakket 10 skulpturer ind i rødt plast. Og på hjemmesiden Gæt en statue kunne man afgive sit gæt med, hvad der gemmer sig under det røde plast. Vi vil gerne åbne folks øjne og få dem til at se deres omgivelser på ny. Og se, hvordan vi kan vække forundring hos folk her i Aarhus. Hvor mange statuer har det været? Omkring 10, ikke også? Jo. Og I har været rundt og så spørger folk, hvad mener I, der er under den? I har faktisk lavet en undersøgelse af folks intelligens, vil jeg næsten sige. Ja, vi har lavet et spørgeskema på internettet, hvor man kan afkrydse, hvad man tror, der gemmer sig under de røde plastik. Ja. Og hvordan var resultatet? Jeg kan forstå på jer, at det var sådan rimelig fornuftigt. Altså hele 92% kunne for eksempel huske grisebrønden. Ja. Og også fuglen nede på gågaden. Så de var populære? De var rigtig populære, ja. Vi står i øjeblikket her over for Kontaktlinseinstituttet, som i øvrigt har været med til at sponsre projektet for jer. Og Salling. Ja. Og det er jo en meget lille gade her. Jeg ved ikke, hvor meget aktivitet der er. Der har vi jo også en statue her. Det har vi nemlig. Ja. Men den er der nok ikke så mange, der kender. Er der det? Det tror jeg ikke, fordi den er nok aldrig set før. Nå. Og men der er mange, der mener, de kender den, fordi ifølge vores undersøgelse, så er der 64%, der tror, der er Ferdinand Salling, der står her under. Ja, det er jo meget naturligt. Ja, for her i Ferdinand Sallingstræde. I Ferdinand Sallingstræde, som vi står i. Ja. Ja. Og nu synes jeg synes, det ligner en kvinde. Det er det ikke. Det er det ikke. Nej. Men kunne I vise os, hvad det er? Det kunne vi godt. Skal vi lige prøve at se på det? Ja. Jamen lad os se statuen. Okay. Det må vi heller. Lad os se, om det er her med Salling. Okay, jeg passer på armen herovre. Jeg tror, armen er gået i stykker. Sådan. Jo, det var her med Salling. Ja. Og når man så laver sådan et projekt, så begynder folk at huske, hvordan det er at lege. Og de finder barnet frem igen. Okay, så det er en ren legeting. For os er det i hvert fald. Ja. Okay. Dengang er I sat den op, dengang I dækkede til på Stortorv, og den har også en lidt sjov historie med Stortorv i jeres spørgeskema. Ja. Det har vi nemlig filmet, og hvad sagde folk til det, hvor I pludselig begynder at dække en statue til? Der må være nogle reaktioner under jeres arbejde. Nogen har sagt, det kan I da ikke, eller hvorfor har I gjort det? Altså, det har meget været den der undren, som vi netop ønskede at vække. Der er også nogen, der er kommet hen og spørger, må vi røre ved nogle af de mindre skulpturer, så har de været nysgerrige. Og der er sådan en lidt en barriere, man skal over for at komme ind til det barnlige sind. Ja. Må vi røre ved ting? Må vi prøve at gætte os på den måde? Ja, okay. Andre de var sådan, ej, vi har lyst til at fjerne plastikken igen, for at være nysgerrige. De var meget nysgerrige. Ja, nu efter det var dækket til. Okay. Og så var der den her, som var et falsum, som slet ikke eksisterede, men som aarhusianerne alligevel i virkeligheden troede havde været der. Ja. Og da vi kommer, så synes vi også, det er en fantastisk god plads, I har fundet. Fordi det ser jo faktisk ud som om, der burde være en statue her. Ja. Det kan jo så også blive resultatet. Til slut, hvad var det egentlig, at de svarede omkring Stortorv? Ja, vi satte tre forslag op. At det kunne være Margrethe den Første, Christian den Tiende eller Frederik den Tiende. Og hele 25% de gættede på, at det var Frederik den Tiende. Som altså er vores kommende konge. Ja. Ja, det var lidt mærkeligt. Det var lidt mærkeligt. Og det undrede jeg også, ja. Det har også undret os. Det har det. Okay. Hvad sker der så? Hvad er jeres næste gimmick? Den her, den bliver sat til salg på QXL for en krone. Så hvis der er nogen, der har lyst til at have sådan en stående, så har de mulighed for det. Hvad skal de søge under, når de vil købe sådan en? De kan gå ind på vores hjemmeside, getenstatue.dk, og så finde det videre den vej igennem. Held og lykke med jeres barnlige sjæle-idéer. Ja, mange tak. Tak.
Projektet var blandt andet sponsoreret af Kontaktlinseinstituttet, og vi talte med Bo Lauenborg om, hvorfor en optiker støttede lige netop dette projekt. Jeg synes jo, da Jesper og Irene de kom ind i forretningen og spurgte, om vi kunne være interesseret i at have en statue stående her i gaden, så kunne jeg jo ikke andet end sige ja. Jeg synes jo, det var et fantastisk projekt. Det har noget med kultur at gøre, det har noget med unge mennesker at gøre, og så har det noget med kendskab til lige netop Ferdinand Sallingstræde. Og det er da interessant for os at være med i sådan nogle projekter. Vi har været med i Kulturaften, Kulturnat og sponsorere sådan nogle ting. Det er jo ikke kun sporten, vi skal sponsorere, men altså, jeg synes, det er en rigtig, rigtig, rigtig god idé. Og vi vil selvfølgelig fortsætte med de her ting. Og den refleksion, der har været over den statue, der har stået herude foran, det har været helt fantastisk at se. Det har været så fantastisk i løbet af festugen, har jeg måtte være ude og samle det røde stykke plastik op et par gange og ringe til Irene og bede hende om at sy en ny, fordi der var andre, der skulle se, hvad der var under plastikken. Så det vil vi gøre igen, og ja, vi har i hvert fald syn både for folks øjne, men også for kulturen i byen.